Vi er faktisk blandt de eneste væsen på planeten, som vil dele mad med en, man ikke er i familie med, eller vil gå over og hjælpe en, man ikke er i familie med. Det her evnen til at være venlig over for andre, det er en unik instinkt, at vi har. Men det er også en instinkt, vi skal huske at stimulere. Og når vi er sammen med andre, og vi gør noget venligt over for andre, det gavner os på så mange niveauer, mentalt og fysisk, og det gavner os andre. Og det er derfor aktiviteter, arrangement som Just Walk kan rent faktisk hjælpe. Og det kan godt være, at det virker som en enkelt ting, men så enkelt er det ikke. Vi ved, at når vi er venlige over for andre, det er en af de bedste ting, vi kan gøre for andre. Men når vi gør det her for andre, vi gør også noget rigtig godt for vores egen krop og hjerne. Og det er definitionen af det, vi kalder på engelsk, og win-win.